mig der bare ikke kan finde ud af at lave ting i syne, men alligevel er det der fucking hurtigt. Your dog water? You are lily of the year. Ja, jeg er lige usynlig, og så er der ingen af jer, der resetter. Ja. MC, hvorfor resettede den? Ja. Ej. Ej, du floater mig. Nå, skal jeg prøve at floate en af? Ja. Not MC. Me, bitch! På grund af min kanal er engelsk. Fedt. I'm ready. Hvad dansker har en engelsk kanal? Oh. Jeg kommer. Flotter. I'm ready. Nej, nu er det MC's tur. Holy shit. Fuck, you're cracked, Alec. Suck, bitch! What's up, bitch? What the fuck? What do you want? Alec, don't fuck with me, Donald Duck. Alex, get hit, John. Get! Jeg hører dig, du. Jeg hører dig, du. Er grim. Okay. Everybody knows. He's an ugly bitch. I know. You don't have to be so angry. Altså, du taler engelsk, men har en dansk kanal, man. Shit on. Shut up. Shut up, man. Stupid. Shut up! Jeg prøver at flå mig. Storm, prøv lige Storm, prøv lige, du lige er lidt hurtigt. Er det ikke reset? Du skal stå på den her. Så kigger jeg rigtig zoomet ind. Kom. Hvor er det, der er Erik! Hvad fuck? Kan jeg lade dig? Fordi så behøver jeg ikke høre på Storm, der siger, åh, du har en god pump. Forresten, Storm, jeg har også en jeg har også en grå assault rifle. Der er kraftedme ingen grå assault rifle, eller hvad man lyver for meget. Jeg skal lige have guns hurtigt, før jeg dræber Storm. Ja, det er ikke med mig. Ej, jeg dræber. Storm, hvad hedder du? Det gør jeg ikke, Storm! Sweet. You're so afraid. You're dog water. I'm dog water. Storm, hey Dali, Storm! Shoo! Jeg har synes, det er Storm. Ja, jeg tror rent faktisk, der er en rullier måde. Du tror rent faktisk, der er en hvad? Rullier måde, reload, interact, og... Storm, tag dig sammen! Ja, det gør jeg også. Jeg prøver at se lyst og dræbe dig så meget jeg kan! Jeg tager mig sgu sammen. Er det der er jeg hurtigere lige nu? Drenge, synes I, jeg er der hurtigere lige nu? Storm, tag dig sammen, din taber. Godt, jeg dræber dig ikke mere. Jeg skulle bare lige hurtigt se, hvor god jeg var. Eller hvor meget jeg var varmet op. Nå, Alec, let me see you. Float somebody, jamen, og så kan det være, jeg skal stop lige få jeres mening om jer. Er det der hurtigere? Stop lige. Ja. Øj. MC'er. Holy shit, ja du gør! Holy! Måske. MC, are you seeing this? MC! Fuck you. Oh my god, Alec forhøjede dig så hurtigt. Oh my god. Jeg vil gerne lige plå. Prøv at blive flået. Ej, han gjorde noget. Ha, du røg ned. Storm. Jeg gjorde med Vinnie. Jeg vidste. What are you saying? Åh, oh, jeg fik ikke et chok der, men jeg fik bare et chok i det kæmpe hoved. Det er bare en Storm mod MC-video. Hvem havde hinanden mest? Jeg kan godt lide, du står bare og flexer lidt med din ens bare. Men det er ikke en grund af de hurtige. Så lige det. Ja, du koner mig. Det kan jeg bare gøre. Det var faktisk tæt på, at jeg fik det. Jeg lavede headshot der. Storm var så dårligt. Det var så dårligt. Jo, Dark Water, you're so free. Jeg ligger fuld i gang med at edit. What can you say? Sådan. Ej, det var Storm, der rykkede sig. Så dræbte jeg dig, Alex. Sorry. Ha,
What are you saying? Okay, når jeg tør, så slutter jeg videoen. Nej. Lad være med at dræbe alle igennem se. Ja. Det er du for grimt til at gøre. Det var en tortur der. Alexander slog videoen. What are you saying? What are you saying? Ej, helt ej, Alex. What? Hey, nej, så nu. Please don't kill me, Alex. I'll pray to you every day if you don't kill me. Now I don't. You can have a cookie. No, sorry, Alex. Sorry, did I? I'll give you V-Bucks. I'll give you free V-Bucks. If MC don't kill me. Oi, han er faktisk hurtig med kogen. Holy damn. Screw you, bitch. Jeg vidste. Ej, det her er bare Storm og MC, der er hvem er bedst. What are you saying? What are you saying, bitch? This is about Pokemon. What did you just say about Pokemon? Åh, oh, jeg ved ikke, hvordan du kan stykke rundt, eller? Det er det. Det er Storms skyld, hvis jeg sagde mig. Ah, fuck, jeg mistede den 90's. Hvad? Ja. What the heck are you doing? Fuck, jeg flår for langt. Skal jeg lige dræbe alle? Hvor fanden er alle gav? De vil bare ikke dræbe mig nu. Hvorfor? Ja. Jeg vil gerne dræbe MC. Dang, I vil bare ikke dræbe mig nu, vel? Nej. Vi vil gerne videoen slutter. Det er nemlig verdens bedste video. Ja. Det er bare så mig. We win on the target. We win on the target. Are you winning some? Really, Alex? Nej, jeg lavede den lige usynlig. Og hvem smadrede? MC. Ikke nogen. Jeg kom til at skyde den. Nej, jeg står med min høje vist. Alex, kan du ikke vise den her video frem til klassen? Nu er jeg der tåget, han kunne nætte det hurtigt. MC, jeg kan ikke lade være med at grine over det der. Det synes jeg også, du er grim for Storm, det er sådan vigtigt. Helt mig helt klassen, men vi ved godt, du bøder sig. Altså, drengen, jeg kommer også til at redigere videoen og putte undertekster på. Engelske. Alex, arabiske. Det er sådan fan. Ikke arabiske, så får du ikke så mange likes af mig. Jeg giver dig like. Prøv at tænke på at se, hvordan det staver til svin. Det tror jeg, jeg får likes på. Tror du? Prøv at tænke på, hvordan... Nej. Prøv at tænke på, hvordan man staver til svin på arabisk. Ah, svin! God, I got the high ground, you suck. I'm suck. You suck, you can suck your mama. You suck your bitch ass mama. Hvorfor, man må ikke vende på video. Sorry, mama. Ej, lige meget, jeg så bare ude. Jeg så bare den her video, og tænker, fuck ham. I was just trying to talk to this... Åh, mit øjne, Storm, du er ikke på mig. Vent lige, MC. What are you saying? What do you say about Pokemon? Pokemon! I box like a fish! See, I'm just gonna crank my 90s. Drengen, jeg vil vide på, at I ikke har den her dance. Hvilken en? Hvad hedder den? Det er Neymar dance. Nå, den. Kom lige ned til mig. Let me add some sugar! Okay, dreng! Hvad fuck? Hvad se? Nej, vi venter lige til MC, jeg kommer. Hvad venter lige? Hvor er I? Okay, vi er enige om, I begge to har Neymar, ikke? Ja. Jo. MC! Ja. Så jeg kan ikke lade være.
What? Nej, nu dræber jeg ikke hinanden, okay? Okay, så I begge to har en af mig. Ja. Så har I også den her, ikke? Ja. Men har I den her? Tjekker. Ja. Nej, I har ikke. Hvorfor ikke? På dansen. Så jeg finder ham lige. Jeg skal lige finde ham. Og syg, så søg igennem. Alex, jeg skal søge igennem mange for det her. Nej, jeg er lige kommet nyt level. Fedt. What did you just say about Pokemon? Nej, lige gang igen, Alex. Ha! Alex, for helvede, oh shit! Tæt, please don't kill me, det back me up, please! Det er bare Storm Wars. Ikke en grim ælling! Kom med din bedre ælling. Bap. Jeg tænkte, vi skulle blive ved i 100 år bare. Okay, jeg står igen. Hvor fuck er du henne? To nu. Er så meget. Ruby is thick. What did you just say about Pokemon? Pokemon! What did you say about Pokemon? What did you say about such a bitch as mama? Storm, Alexander ligesom en helikon. You are right, engine! Yeah. Ha, nyt level, tak MC! I got subscribe to Alexander. Subscribe to Alex, he's the best fucking Fortnite player ever have seen.